Okay, mig der er lige med baggrunden. Endnu lige det. Mig og min far, vi skal prøve at smage sådan nogle her hestegodbidder fra... Hvad er det fra? Horse Fashion. Okay, der er med lakrids. Så er der med jordbær. Med gulerød. Og... Der var den sidste med æble. Okay, far, hvad for en vil du... Hvad for en vil du smage? Jeg tænker lidt at tage jordbæren. Det er den her. Hvad for en vil du have? Den der, det tror jeg, det er med æble, den du tager med. Bare tag en lille bitte en. Så jeg vil finde lidt venstre. Tag den her. Okay. Bare tag den her. Det er bare... Og min dufter godt på duft. Skål. Jamen, du skal jo spise. Du skal da ikke bare tage sådan en lille, du skal da ind og æde den. Ind i munden, Morten. Kom nu. Smager den godt? Mm. Jeg skal lige have en kop kaffe. Den var god. Jeg vil ikke anbefale jer på at smage dem. Den var ulækker.